første gang videodagbog. Jeg sidder lige nu, klokken er 20:41. Og jeg er så småt på vej i seng faktisk. Fordi at når man er pendler ligesom mig, så ringer uret klokken 05:30. Ja, I hørte rigtigt, drenge og piger. Og derfor så nytter det ikke noget, at man først går i seng der klokken 11:30, som man måske normalt vil. Så nu er dilemmaet, skal jeg blive op og se Olivers kamp, som starter her klokken 9, først slutter klokken 10, og så bagefter så er der mig og min mor, og det slutter først klokken 11. Og jeg vil virkelig gerne se det, men jeg ved også, at hvis jeg ser det, så bliver det bliver sindssygt svært at komme op i morgen. Men jeg skal afsted, fordi at det fag vi har, der har jeg allerede været væk fra de sidste 2 gange. Så opdatering siden sidst. Klokken er nu 12:30 om natten. Så jeg kan godt regne ud, at det blev Olivers mor og mig og min mor, der stod på programmet. Og så fik jeg lige besøg. Og altså, jeg kommer jo ikke op i morgen. Jeg har sat uret, og har gode intentioner om at stå op. Så skal vi ikke bare sige, at det er en start.